har jeg forsøgt altid at gå forrest. Men lederskab, det er også at træde tilbage på det rigtige tidspunkt. Og det tidspunkt, det er nu. Kære venner, jeg har besluttet at træde tilbage, og derfor skal vores parti nu have en ny formand. Jeg er så utrolig stolt af det, vi har opnået sammen. Valgkampen har vist, at vi er et parti, der står sammen. Vi er ét parti og kun ét parti. Og jeg er så stolt over at have stået i spidsen for Danmarks bedste parti. Jeg er stolt over det, vi har opnået i regeringen på 4 år. Resultaterne taler for sig selv. Og kære venner, jeg er Danmarks første statsminister. Men første kvindelige statsminister. Igen. Som sagt, jeg er Danmarks første kvindelige statsminister. Men ved I hvad? Jeg bliver ikke den sidste. Og til alle Danmarks store piger og unge kvinder vil jeg sige direkte: vi lever i et fantastisk land med store muligheder, også til pigerne. I skal bruge de muligheder. Kære alle sammen. Tak for en fantastisk valgkamp. Tak fordi jeg måtte stå i spidsen for dette parti i mere end 10 år. I skal have en krammer alle sammen. Jeg elsker jer. Tak, tak, tak.